travel to exotic lands. We only ever really visit friends. Nothing to tell when the summer ends. We never really went buying clothes. Folks were passing all the stuff in plenty loads. New shoes once a year and then out to play ball so we could ruin them. Mama said that it was okay. Mama said that it was quite alright. Our kind of people had a bed for the night, and it was okay. Mama told us we were good kids, and Daddy told us never listen to the ones pointing nasty fingers and making fun, 'cause we were good kids. Don't get me wrong, I didn't have it bad. I got enough loving from my mom and dad, but I don't think they really understood when I said that I wanted a deal in Hollywood. I told them I'd be singing on TV. The other kids were calling me a wannabe. The older kids, they started bugging me, but now they're all standing right in front of me. Mama said that it was okay. Mama said that it was quite alright. Our kind of people had a bed for the night, and it was okay. Mama told us we were good kids, and Daddy told us never listen to the ones pointing nasty fingers and making fun. I know which place I'm from. I know my home. When I'm in doubt and struggling, that's where I go. An old friend can give advice when new friends only know a half story. That's why I always keep them tight and why I'm okay. I said I'm okay. You know what my mama said? You know what she told me? My mama said that it was okay. Mama said that it was quite alright. I kind of people had a bed for the night, and it was okay. Mama told us we were good kids, and Daddy told us never listen to the ones pointing nasty fingers and making fun, 'cause we were good kids. Cause I'm not ready to find out you know
Så vil jeg gerne her på Aktion Jyllands vegne byde velkommen til årets følgeaktion, som i år bliver afholdt her på Randbøl Dressage Akademi, og vi takker Dennis, fordi at de var så gæstfrie og gav os lov til at komme her i år. Vi skal igennem 647 følge i aften, og I giver stand en præsentation, som starter her kl. 4, det er lige om 3 minutter. Jeg vil starte med lige at fortælle, at vi desværre har nogle følge, som ikke er kommet på grund af diverse ting. Og det er katalog nummer 19, og det er 22, der udgår. Det er katalog nummer 31, det er katalog nummer 32, det er katalog nummer 43, 45, 49 og 55 udgår. Og så er der kommet en ekstra med, der har katalog nummer 6. Det er bare lige sådan til orientering, at det er derfor, at de ikke kommer ind i hallen. De er som sagt udgået. Vi har et program her kl. 4, der starter vi præsentationen af følgende. Derefter er I velkommen til at gå ind og kigge på følgende nede i stallene. Vi har spisning 17.15. Vi har sponsoraktionen, som starter 18.30. Og kl. 19, der skal I have en stor punkt frem, der starter selve følgeaktionen. Men vi er som sagt klar til at gå i gang. Vi har en fantastisk flok unge mennesker her, der vil gøre alt for at få en vis bedst muligt ved mønstring. Vi har nogle unge folk på banen. Vi har Flemming, der er ved at gøre klar til at kigge de følge, som han skal have solgt i aften. Og vi byder velkommen til publikum og udstiller. Vi er klar til at gå i gang med katalog nummer 1, så der må gerne komme til ringen. Og katalog nummer 1, det er Dynamic Dragon by JJ. Det er et hængstefølge fra 2. maj i 25, og den er født og ejet af Melene Jakobsen, Palle Juhl i Byllup-Borg. Faren er her Dynamic Dream, morfaren er Blue Horse Romanov, og i tredje led finder vi Helsegård Weltmeister. Det er, vi må værsgo og lade den mønstre ind. Det er som sagt et hængstefølge ude på nogle ret sikre hop-stammer, men også i stedet farlinjen her. Dynamic Dream har gjort en kometkarriere i avlen, desværre skadet i sporten, men ud af bundsolid dressurafstamning, og så har vi Romanov til morfar, som selv har været international Grand Prix-vinder, men også en absolut avlsmatador her på stedet. Og så har vi Weltmeister, som nu er Weltmeister i blod, men en charmerende hængstefølge, vi ser her, der traver rundt. Og det har som sagt katalog nummer 1, som vi har med her. Den sælges uden tillæg af moms, men det står også i jeres kataloger, om I skal huske at have momsen med i jeres beregning, men det er kun en lille detalje. Vi siger tak til katalog nummer 1. Vi er klar til katalog nummer 2. Det er DH Dario, et hængstefølge også fra 26. i 4. Det er fra Emilie Dahl i Ribe. Faren er her Hesselhøj Donkeyboss. Morfaren Bøgegård Slavrinjo, og i tredje led Sol Slantinus. Det er en sønderjysk hopstammer, der ligger bag det her. Og faren Hesselhøjs Donkeyboss er efter legendarisk dansk avlede Donkeyboy. Donkeyboys har sin debutovergang med sidste år i kåring og var med til at lave prisrekordholderen på aktionen dernede. Så her er muligheden for at erhverve et hængstefølge ud på Donkeyboss farlinje, og så har vi Laurinho, som er fuldblodsislet med Laus Container, og Sol Slantinus i tredje led, som er borger både for dressur og springheste. Absolut igen et tiltalende følge, vi ser her. Vi takker til katalog nummer 2 og byder velkommen til katalog nummer 3. Det er Rot, et hoppefølge fra 25. maj fra Jette Revsbæk det er nummer 3 i Middelfart. Faren er Bonkør, morfaren Blue Horse Sak. Så finder vi Romanov og Schuffer i 4. led. Det er ud fra den berømte Rodilore hopstamme fra... Det var ikke den, nej. Den er halvsøster til hoppen Ravenna, der under Andrea Woodward har gået højt dressur i USA. Bonkør har været her i Danmark i år, men har aflagt rigtig god afprøvning, men også far til en masse kårede sønner i Tyskland, og ligger ret højt i sin indekstal i det tyske. Så igen her en gennemavlet hoppe på nogle rigtig gode blodlinjer. Vi siger tak til Ruth som katalog nummer 3. Så har vi katalog nummer 4 klar til at gå ind. Det var Sal Pilekær fra Storige Pilekær i Åbenrå. Det er et hængstefølge fra 29. i 4. Faren er Vitalis, morfaren er Patsy, og tredje led Donna Halet, og så Matadoren Dineo i 4. led. Her er vi ude på en af Pilekærs absolut top
Topstammer og Vitalis er jo efterspurgt all over in Europe og resten af verden som garant for dressurheste af usædvanlig høj kvalitet. Og vi har hollandsk blod i anden led, så absolut her et hingstefølge, hvor der er mulighed for at erhverve en både til topavl og sport. Og når man er sådan har tredje led, så har man typen også. Så et ganske tilladende følge, vi ser traver rundt her, og vi siger tak til katalog nummer 4. Så har vi katalog nummer 5, og der skal jeg sige, nej, det er 53, ja. 5'eren er ikke nået op endnu. Det gør den vel på et tidspunkt. Vi springer lidt i kataloget her på grund af lidt udstillerproblematik med at nå hjem igen i aften. Det er katalog nummer 53, vi ser her. Det er et Purple Dance Tigardi. Det er en hingstefølge fra 17. i 6. fra Tine Dinesen i Holstebro. Faren er Purple Rain. Morfaren er Blue Hot Satsmo. Har Denoir og fuldblodshingsten Temple Wind i 4. led. En hopstamme, der har gjort det helt godt i de afkom, den er lavet. Der er både S og Grand Prix hest i dressuren. Og 2 søskende er lavet til aktionen, ja. Og Purple Rain er en hingst, ung hingst, som er solgt videre til sporten, så den er godt på vej i nogle af sine nye rytter i det tyske. Og Satsmo er jo ud fra Fiesta hopstammen, hvor den selv har gået internationalt Grand Prix. Så igen en sikker afstamning her i hingstefølge, katalog nummer 53. Så kommer katalog nummer 7. Det er hingstefølge First Flare fra 23.5., som kommer ind her fra Herluf Christensen i Tøring. Faren er Fürstenhof, morfaren er Sierra Carmo, og 3. led Lucky Time og Løvenbrag i 4. led. Et hingstefølge, hvor Fürstenhof er kåret i det hannoveranske forbund, og har gjort det godt dernede i det forbund. Og så har vi lidt springblod ind på morsiden, men det har faktisk mange gange givet nogle rigtig gode dressurheste, og have den del med i mine yngre dage, der var det jo en mix af både dressur og springning, og det gik man ikke fejl af dengang, og det gør man heller ikke i dag. Så her et meget tiltalende hingstefølge fra Herluf Christensen i Tøring. Og vi er klar til den næste, det er katalog nummer 8. Det er Borbjergs Dreamboy, et hingstefølge fra 3. marts, altså lidt gammel følge fra Holstebro af. Faren er Bueno SL, og så er det Falstaff fra morfar, Romanov i 3. led, og Kralido i 4. led. Bueno er jo ejer af norske Christian Andresen efter legendariske Bonds, og Bonds har gjort kometkarriere i avlen ved at lave rigtig gode og tiltalende heste til sporten. Falstaff er ude af hollandsk blod Ampere, og så i 3. led har vi som sagt Romanov. Så her har vi jo en hingst og følge, hvor der er flere A-heste og B-heste i dressur på morstammen, og blandt andet sølvmedaljehoppen Borbjerg Creme eller Creme, som flere følge er solgt på eliteversionen. Så igen en tiltalende hingstefølge her fra Jørgen Dahl i Borbjerg. Så har vi katalog nummer 9, og her skal jeg sige, det er et Itzy-følge, det er ikke hoppens mor, den fremvises med, men en rugehoppe. Det er vi klarer et hoppefølge fra 5. april, og faren er Total McLaren. Vent, vi skal lige have følget med ind. Den er ikke vant til at være i byen endnu. Faren er Total McLaren, morfaren Dancia, i 3. led Romanov og 4. led Blue Horse Drantjufro. Det er ude på den hoppestamme, der hedder Vanje F2, som Thomas Bach har lavet en stor artikel om i Ridehesten her for nylig. Hoppefølges halvsøster i år, Vitala, blev årets dressurbetonet hoppefølge. Men det her det er en gennemavlet hopstamme til både avl og til sporten, og Total McLaren er 2-klass Dineo-blod, så det er interessant blod, der ligger i dette her hoppefølge. Som sagt, det er en ruerhoppe, der løber rundt med den. Og vi siger tak til katalog nummer 9, vi klarer. Så har vi katalog nummer 10, det er Addison. Det er en hoppefølge fra 12. maj fra Britta Andresen i Hjørring. Faren her One to Remember, morfaren Skovens Raphael, og i 3. led A-dur, og så har vi Epoke, vi har lige følget bag hoppen, I skal lige passe på der. Men One to Remember er jo en ung hingst fra Helstrand Dressage efter Secret,
Og Secret er jo en topbeskæler i europæisk avl allerede. Og Run to Remember har gjort det rigtig godt i sine unge hesteklasser, og de championater med Skoven Rafael er jo en legende, både i vores aktionssammenhæng, men også i at avle top ridebare heste, og har selv gået internationalt Grand Prix. Man har lavet rigtig mange ridebare heste i sporten også. Så et hoppeføl her, som kan erhverves uden moms. Så har vi katalog nummer 11. Det er Peber Langholdt. Det er fra Ole Magnus og Bente nede i Rødding. Det er et hængsteføl, fra 6. i 4. i år. Det er fra nede på Pareo, hvor fra en quarterback. Så har vi Steding og Vensor i 4. led. Hvis man kigger på hopstammen og så tænker Langholdt, så ved man, at de har lavet usædvanligt godt på den her morlinje. Blandt andet Sipol Langholdt, som vandt egnestester, nu er international dressurhest med Jorst i USA i Grand Prix-niveau. Så en meget, meget gennemnavlet hoppestamme her, der ligger bag Pepper, og Pareo er også en af unge heste, som er stærkt på vej i dressur med sin nye rytter i Tyskland. Så quarterback ved, vi har givet mange top internationale heste i sporten, og Steding er garant for at lave type og ridelighed, og så en stærk stamme her blandt denne her. Så er vi klar til katalog nummer 12. Hvis jeg kigger rigtigt, det gjorde jeg. Det er Kjelsbjergs Donzetto. Et hængsteføl efter hestens højst Donkeyboy. Morfaren er Blue Horse Don Olympio. Og så er der Don Romantic og Superior i 4. led. Det er for Mette Hansen og Kim Mark. Det er meningen, man skal slippe følge, ellers skal man til at løbe med rundt. Det tager lang tid. Men vi venter lige, så vi ikke kommer nogen. Vi skal sikkert hjem alle sammen. Så er den klar. Kim, nu må du godt sætte i trav med den der. Donkeyboy er jo en legende i dansk avl. Opdrætter medalje i guld og fortjenstmedalje, og har været topplaceret i UVM 4 gange vinder af det danske championat. Selv startede en Grand Prix, indtil den desværre fik en skade, indtil den ikke kunne gå mere. Og kigger man ud på hopstammen, den stammer jo op fra Lisbeth B. Andersen i det nordjyske, så er det igen en gennemavlet linje, der ligger bag her med mange heste i både sport og avl. Så en meget interessant hængstefølge her fra vejen af, som kan erhverves i aften på aktionen, og den er hurtigt ud, den her. Det var lidt en skam. Vi står lige og stopper ind, til vi er sikre på, at vi har følget under kontrol herude bagved. Så lykkes det. Vi siger tak til katalog nummer 12. Jeg kan se katalog nummer 13, den er klar til at komme mod ringen. Og vi prøver bare at trække hen med hoppen, så vi kan måske få løsnet følgen. Det er Fældbaks Savannah, et hoppeføl. Vi venter lige lidt med hoppen, vi skal lige have følget med ind. Lidt længere frem, så går vi ind med hoppen. Vi skal gøre det sikkert og godt. Og Jens har måske næsten sluppet. Det gør han lige om lidt. Faren er Gørklingårds Million. Morfaren er Sesuan. Så er der Trakenhesten Gribaldi i 3. led, og vi slutter af med Svardonør. Det her er jo Million, som er efter Millione, en hængst fra det tyske Oldenforbund, der gør det i absolut topklasse. Million fra Jørgen Ravn har vi også set rigtig mange gode følge efter på årets følgeskuer i år og sidste år. Sesuan, som sagt, er jo en dansk avlet hængst, som er virkelig har fået international respekt i alle henseender, både med avl, men i særdeleshed også med sportsresultat på sit afkom. Gribaldi var jo selv international Grand Prix hængst. Du må godt prøve at løbe lidt mere frem med hoppen, så vi kan se det følge. Ollemund lidt mere frem med hoppen, at så tror vi lige at få en anden mønster på. Jeg synes lige, vi skylder den her få en runde mere. Som sagt, Savannah 4-fod, der ligger ude i ledet her, en guldmedaljehopper. Hun har avlet 4 A-heste i dressur. Det er en præstation i sig selv. Så hjalp det Fældbak, han fik gang i stængerne der, så vi kan se og nyde det her følge. Og det er som sagt et hoppefølge på en gennemavlet hopstamme. Vi siger tak til Fældborgs Savannah her. Så kan jeg ikke se nummeret om. Det er katalog nummer 14, som vi byder velkommen til. Det er Safia Lady. Det er et hoppefølge fra 4. juli fra Silje Serup i Øster Asles på Mors.
Det er en Pareo-føl, morfaren er frisbeepare, så er det Carlito og Splitov i fjerde led. Pareo er jo også en unge hingst, som er stærk på vej i sporten selv. Det er Klokos Tudione, det vil sige, at vi har 2 glas blod til at lave sikkerheden sammen med Negro ude på farlinjen. Så har vi frisbeepare ud fra Rutte Jørgen Søgaards stærkere hopstamme. Der var Carlito er jo topgarant for både spring- og dressurheste og har selv gået international springning og også dressur på højt niveau. Så igen her en interessant hoppefølge i katalog nummer 14. Vi er klar til, der skal nok lige en mønster ned til den unge mand, der står nede bagved med katalog nummer 15. Hvad? Ja. Så er vi klar til at vise katalog nummer 15. Det er Leroy. Vi går over i springavlen nu her. Det er fra Aste Kirkeby i Bramming. Det er et hængsteføl fra 23.7., altså en rimelig ung føl. Chopin van der Millione, som det skal udtales, tror jeg. Så er Ludvig Asch, Lordanos og Noble Row i tredje led. Altså her har vi virkelig Landoist-blodet i dobbelt generation på morlinjen. Vi har Quickstar ud for det franske. På farsiden så har vi Darko. Vi har jo en meget, meget interessant afstamning her, rent springsportsmæssigt. Og moren har selv konkurreret på 140 cm klasse i Tyskland og er blevet indkøbt som lærerhest i datteren. Så dejligt med et følge i springdelen, hvor moren den er bevist, den selv kan finde vej over pinden, ikke? Og som sagt et springfølge med meget, meget stærk gennemavlet springblod. Og vi siger tak til den. Så har vi katalog nummer 16. Vi er klar til at gå i ringen. Igen et springfølge. Det er Grønne Tank Ceres fra Caroline Krog i Kolind. Det er CO Blue TN. Og som morfaren er Sissi Senior Ask, Carson Ask og Calato i fjerde led. Det er en hoppestamme op fra Heidi Rasmussen op i det nordjyske. Og CO Blue er ud fra Tiago Blue-blodet og Baluduré på farsiden der. Men igen en meget, meget stærk linje, og der er også præstationer i morstammen bagud. Moren blandt andet selv bronzemedaljehoppe, sadelkonge, og mormor er præmieret guldmedaljehoppe. Så igen en gennemavlet springstamme, vi ser her. Så tror jeg, at katalog nummer 17, hvis jeg ikke kigger forkert, det er i hvert fald en af de lyse. Vi kalder det skimmel. Det er hængstefølget Envy Mitage, der kommer ind nu fra Mia Dikov i middelfart. Faren er Mitage Cologne, morfaren er Quinton. Så har vi Converter i tredje led og A-dur til slut. Når man var så heldig at kunne se hjemme i springningen i år i fjernsynet, og så faren springe rundt og legede med de der 160 cm spring, ligesom om det var en LC-bane, gik rundt i. Fantastisk velgående springhængst, man ser her med Katoki Kanan, men en af de absolut bedste hængste heste i EM i år. Så kado til, at vi får lov til at nyde en efter Imitage Cologne herinde, og også lige stand til jer publikum, vi får lov til at kan eventuelt erhverve den her i aften. Det er bare at stikke kataloget op, ligesom alle mulige andre. Quinton på morssiden og Converter der igen. Og der er igen en hel masse resultater på den her morlinje, 135 klasser, 140 klasser, så man kan næsten blive lidt stakåndet ved de her springblod for at nævne, hvor meget de reelt har på morlinjen, men det er en fornøjelse for os på aktionen at have ikke så mange springfølge, men 3 absolut gode i deres kollokation. Så tak fordi I møder op med desværre kun 3 springfølge i aften, men og vi ikke har i kvantitet, det havde vi så i kvalitet. Så skal jeg lige se et nummer på den, I gerne må komme ind nu. Der står katalog nummer 18. Det er Can You Dream fra René Poulsen i Års. Her er vi ude i et hoppefølge fra 14. juni. Og det er Purple Rain, morfaren af Blue Horse Hotline. Så har vi Sufo og Nario sin hollandsk hingst i fjerde led. Her har vi igen Purple Rain, Desperado Negro-blod, altså gennemavlet dressurblod på farsiden. Så har vi Hotline, og også Hanorane hængst. Vi skal lige følge på den anden side, så lykkes det er. Hotline er absolut garant, selv international Grand Prix, men også været far og i særdeleshed morfar til rigtig mange topheste. Vi
Hvis vi tænker op i Svalegård, der har på Svalegårds Hottie, der selv er gået højt, men også de afkom, hvor der ligger hotline i, og særdeleshed Sjufo, har vist sig at være attraktiv i sporten avl. Og det er jo som sagt en hoppeføl, og her kunne man undgå momsen. Så har vi katalog nummer 20. Det er Skovdal Zoe fra Bjarne Skovdal i Haderup. Et hoppeføl fra 16. maj. Extreme US erfaren, morfaren er Blue Horse Sagt, så har vi Solus Carex og fuldblodshingsten Paganini i fjerde led. Her har vi et hoppeføl efter den hollandske Extreme US, der har gjort karriere i championater, men absolut også med topføl produceret i Holland og resten af Europa. Kigger man på morlinjen, så tænker man på desværre afdøde Ove Møller Nørgaard og hans morlinje, hoppestammen, som har givet et væld af kårede hængster og tophester. Så her er et hoppeføl med en stærk gennemnavlet morlinje. Så står der 21 på den næste. Det er Double Dree Klint fra Gitta Paul Klint i Jordrup. Også der var så heldig at opleve eliteskud. Var klar over, at de havde årets eneste guldmedalje, men absolut i særklasse årets hoppe i år. Som 3 års tillykke med det. Det er et hængsteføl fra 24. maj. Her er det avlsmatadoren Dynamic Dream. Morfaren Blue Horse Farrell. Så er der Blue Horse Sagt og His Highness i fjerde led. Moren er selv bronzemedalje hoppe. Så er der elite sølv og elite bronzer og elite, jeg skal komme efter hele vejen bagud. Så det er igen en gennemnavlet hoppestamme med medaljehoppe i 5 generationer. Morens har en helbror, der er hest i dressur, så nyd dette her hængsteføl fra Klint-opdrætterne i det sønderjyske. Så springer vi, så er det katalog nummer 23. DH Daler fra Emidal i Ribe. Et hoppeføl fra 30. april. Igen Dynamic Dream. Morfaren Fyrstenball. Så har vi Romanov. Og i fjerde led Uffe Kossegård, som selv var OL-deltager. Dynamic Dream er jo nævnt i flere afstamninger her, men er en topbeskæler og givet rigtig mange afkom på højt niveau. De første hængstekårede, de første medaljehoppekårede. Fyrstenball er jo en legende i europæisk avl, som har givet et utal af kårede hængster og højt præmieret medaljehoppe, men er borgere jo for høj ridelighed og ynde og karakter. Og vi har Romanov til at sikre os det ude i tredje år. Så er et meget interessant hoppefølge her også i DH Daler fra Emilie Dahl i Ribe. Så skal jeg lige prøve at se, om jeg kan se et nummer på den næste. Den hedder katalog nummer 24. So Special by JJ. Igen her er det Malene Jacobsen Palle Juhl fra Bylderup-Bov, der møder med en hængstefølge, der er født 13. juni. Faren er So Perfect. Morfaren Blue Horse 50 Cent. Så er der Romanov og fjerde led i Hestegårds Vestmeister. So Perfect er selv stærkt på vej i dressuren i sin uddannelse. Har givet rigtig mange topfølge og hængstekåret i Danmark og i Tyskland også. 50 Cent er selv kåret herhjemme og en Natalie Susanne Wittensens dressurhest på S-niveau. Romanov har selv givet Grand Prix-heste, så det er igen her et hængstefølge, hvor tingene de er sat rigtigt sammen i katalog nummer 24. Og der er en del han blev blandt andet udtaget til finalen i Region 3 med høj karakter, så en dejlig hængstefølge, vi så her tager ud. Så har vi katalog nummer 25, hvis jeg så rigtigt, det var Ingo Pilekær fra Studeriet Pilekær nede i Åben Rå. Et hængstefølge her fra 23. i 4. Faren er Blue Horse Viva Vegas. Mor er For Romance lidt ned i tempo, vi får lov til at se følge rigtigt. Så er der For Romance i anden led, Rodiamant og Don Drigo, en stærk hopstamme, de fremstiller her, som vi får mulighed for at se i aften. Senere også, Viva Vegas var som sagt vinder af championatet sidste år, og en af de hængster, som har været meget benyttet i avlen herhjemme, og en, man forventer sig rigtig meget af, og det er det også på mållinjen. Så virkelig et dejligt følge, vi så træde ud her i Varingo Pilekær. Så er der katalog nummer 26. Det er Højvangs Wilhelm fra Gunnar Bensen i Brædstrup. Et hængstefølge her fra 5. maj. Faren er igen Blue Horse Viva Vegas, så er der Quarter Hit, Fyrstenball og Romanov.
Og når man bare kigger de 4 navne ned igennem, og kigger lidt på morstammen også, Viva Vegas, vi lige nævnte om før, quarter hit, selv international Grand Prix heste, men i den grad har givet rigtig mange topride heste, som rytterne, de er helt vilde efter at få fat i. Så har man Fürstenball, og man har en Romanov også. Så det er ligesom what's more to like, som hvis man kan snakke engelsk. Så det er igen, tingene er sat rigtig sammen. Og så er der jo faktisk en spændende mållinje på den her også. Så igen et hængstefølge, hvor tingene er sat rigtig sammen. Så hedder det katalog nummer 27. Ja. Det er bare trække lidt længere frem, så I trækker en helt ned i hjørnet. Det er nemmere at fange den der. Det er Bossy Belle fra Hanne-Marie Knudsen i Silkeborg. Faren er her Hesselhøj Donkey Boss. Morfaren er Denoir. Tredje led Liberty Dane, og så Elisar i fjerde led. Donkey Boss var som sagt selv højt kåret herhjemme. Den har haft sin debutårgang i kåringssystemet sidste år, og præsterede ikke mindre end suverænt det dyreste hængst på Hanoran-auktionen i det tyske, som også igen den Donkey Boss har gjort det rigtig godt i championatklasserne i treårsdernæs, og det noir ved vi jo her fra Katrine Lund Hingsten, at den altid har været sikker på at lave nogle ædle, smukke og let ridelige heste. Og så har vi lige pludselig dagen lang sige, at vi har lidt springblod ude i tredje led, men det skader absolut ikke. Så er vi klar til at byde velkommen til katalog nummer 28. Det er et hoppefølge fra 17. april fra Christian Hvid Jensen i Svendborg. Følget her efter Blue Horse Santiano, morfaren Sardana Halet, og så Friendship og Six Søger videre ud i afstamningen. Blue Horse Santiano er jo en Cesuan-søn, avlet på en af de helt fantastiske hopper oppe fra Straight Horse i Allerød. Og den er godt på vej selv i sin uddannelse i dressuren under Nana Merle, og den skal vi nok komme til at se senere igen i topsport. Så Donnerhall 1, som er morfar herude, er jo en legende i den tyske avl efter Sandohit Donnerhall, men den er i den grad dejlig at have i sin afstamning i anden tredje led. Så igen et dejligt hoppefølge her fra Højgårdens i Svendborg. Så hedder det katalog nummer 29. Det var Nessa Ø fra Bente Jens Møller Hansen i Brande. Et hoppefølge fra 17. april. Faren er igen Blue Horse Viva Vegas. Så er det So Perfect, og så er det TaylorMade Attention og en Blue Horse Romanov i fjerde led. Blue Horse Viva Vegas har jeg nævnt før, men igen en af de absolut unge hængster, man forventer sig rigtig meget af, både i avl og i sport herhjemme. Det er Ufa Viva Gold Rock Forever, så en virkelig dejlig farlinje med So Perfect. Selv godt på vej i dressuren og gør det rigtig godt med sin afkom også. Så igen en dejlig hoplinje fra Bente Jens Møller i Brande. Så vi siger tak for, at vi må se det her hoppefølge i aktionskoalitionen også. Så er vi klar til katalog nummer 30, den sætter PhD for Polity Horses i Børkop. Et hængstefølge fra 12. juni. Faren er igen Hesselhøj Donkey Boss. Så har vi så Donnerhall 1, Fürstenball og Royal Hit. Som sagt, Donkey Boss har vi lige nævnt før. Så kan vi koncentrere os om Donnerhall 1. Det er igen en topbeskæler. Så har vi Fürstenball, igen en topbeskæler. Og vi har Royal Hit. Det er jo samme ude på Superhop, Ramino, som har lavet 3 gehøjede sønner, Royal Hit, Sando Hit og en mere, nu kan jeg ikke lige huske navnet, det skal jeg nok huske senere. Men det er igen, og så på morstammen, det er jo sikker blod, man er sat sammen her i dette her dejlige hængstefølge. Så er det 31 og 32, de er udgået. Så skal den hedde 33, det er Borbjergs Duchess. Det er for Jørgen Dahl i Holstebro, og det er et hoppefølge fra 24. marts. Det er Bueno SL, morfaren Romanov, så har vi Kralido og Fulbrustingst i fjerde led. Bueno er jo som sagt efter Bonds, og Bonds har jo givet rigtig meget i dressurhavnen i typer af bevægelser at give af. Så har vi Romanov International Grand Prix hængst i anden led,
og så har vi dobbelt for Erban Creditor i tredje led, og så har vi et fuldblodsislet, som aldrig har været dårligt at have med i sin hoppestammer, fordi der skal noget udhældende og noget mod til os. Så igen her et stort hoppefølge, men også med lidt alder på banen, men stadigvæk kan være det. Så vi siger tak til, at vi må se dette Bueno SL hængstefølge, eller hoppefølge. Så står der katalog nummer 34 nede på den næste. I må godt trække lidt hen mod ringen. Vi skal lige sikre os, at vi får sluppen rigtigt, så folk kommer sikkert ud ind. Det er Feel Me, et hængstefølge fra Jana Boletti i Føvling. Vi kan godt lige hjælpe hoppen lidt rundt, hvis det er muligt på en pæn måde. Det er faren af Flesiano og morfaren af Michelino, Lancia Raimondo. Flesiano er ude fra Floricello, Florencio blod. Så har vi Boston Jazz, Hollands blod ude på farlinje. Michelino, som er morfar her, er jo en af legenderne i den danske avl, som Per Wintersbølle han importerede til os. Michelino har i den grad givet internationalt top Grand Prix heste til sporten, så det er lidt at hente i den her hopstamme herude fra en gennemsolid hopstamme avlet i det sønderjyske. Så står der katalog nummer 35 på den næste. Det er Pretty Charming fra Britta Andreasen i Hjørring, et hoppefølge fra 7. maj. Faren her Pareo, morfaren Charmeur, så er det Belize Moem og Fejnestern i 4. led. Det er Pareo, som sagt, ude på 2 glas blod, Negro-blodet, Charmeur, Florencio, Jazz, også en hengst fra det hollandske, der giver rigtig meget godt til avl og sport. Belize blodet er garant for ridelighed og kvalitet også. Og moren her så sagt, nykåret, der står måske ikke noget i kataloget, men den er kåret i den her uge, så hoppen følget her er fuld i sin afstamning. Så igen her et hopfølge, hvor den kan bruges til begge dele. Så har vi katalog nummer 36, Shallow Hit Me, et hoppefølge fra 15. juni. Nej. Jamen det kan ikke noget. Så er det Escaneno, så er det Sandro Hit, Placido Amour, Rolando, og det er for Louise Gormsen i Røde Kro, bagefter. Escaneno og Escamillo-blod, og hvis man følger lidt med i Escolar Escamillo, det er jo en hængstelinje, men heldigvis har genopdaget igen, fordi der er så meget henridelighed og funktionsmæssigt i denne hængstelinje. Så har du Sandro Hit, der selv har været vundet Bundeschampionatet som ung, og UVM også, og man har Placido Amour Pip-Bubelblodet ud. Så igen et meget, meget interessant hoppefølge her. Så skal jeg lige sige for midt af, at der er en bil. Vi venter lige med næste følge. Det er en sort Mercedes. Den skal flyttes. Den har BG 81312. Der er 5 minutter, altså holder der en trup med sådan en gaffelkrog i, og så er den væk. Men lige til ejerne, nyd bilen, mens den ser pæn ud. Den holder vist herude bagved, siger de. Så er vi ved katalog nummer 37. Det hedder uden navn, men den hedder faktisk Oppe von Rausing. Det er en hængstefølge fra 25. marts. Den er efter Pok. Så er der mor fra Revolution. Så er det Sack. Så er Don Caruso i 4. led. Og Pok er all in ones. Også en af unge hængsten op fra Helstrand, der har gjort det rigtig godt i sporten. Og solgt videre. Og vi håber, vi bliver med at se den ud fra det her top Hollands blod. Revolution er selv elite hængst. Året hængst i dansk varmeblod. International Grand Prix også. Vi har Sack. Og hvad den ikke har givet, både i sig selv i sporten og i europæisk avl. Det er så igen et hængstefølge her, hvor tingene de er kørt rigtig sammen. Det var som sagt katalog nummer 47, og Pok var som sagt verdensmester for 4 år, det glemte jeg lige at nævne. Så har vi katalog nummer 38, det er Terplings Fighter, det er fra Heimer Poulsen i Glejbjerg. Det er et hængstefølge fra 23. april, fra First Magic. Så er det Grand Galaxy Win, quarterback og Laus Crusader i 4. led. Det er, hvis jeg ikke husker helt forkert, så er det ude på en hopstamme, de siger godt nok loftstøj. Og så er der First Magic, for Roman Desperado, og vi har Grand Galaxy Win, som selv har gjort en god karriere i sporten, men også har været garant til top hængste rideheste i Grand Prix-niveau. Vi havde blandt andet en med her i vores EM-hold, som er efter denne hængst. Og quarterback dernede i VV giver det også. Så igen her gennemnavlet stammen ned fra Heimer Poulsen i Glejbjerg.
Så står der katalog nummer 39 på den næste. Det er Desiree fra Herluf Christensen i Tørring. Her har vi et hoppeføl fra 27. maj. Faren er Bernie, morfaren er Dolani, og så er det Sydney og fuld besigtning racing af i fjerde led. Bernie er jo en hingst, som vi kun havde hjemme 1 år, før den blev solgt videre. Så har vi Dolani, en Donnerhalssøn, og så har vi Sydney i tredje led. Sydney jo selv har gået højt i dressuren, men også givet afkom, der forstår at begå sig. Og hvis man kigger ned ad Signe og mormoren op for Helle Havtrup med Christian Svendingsen, hun har virkelig bidraget til rigtig godt i avl og sport, har selv gået sport også. Så igen en sikker morlinje ligger bag det her hoppefølge ned fra Herluf Christensen i Tørring. Så har vi katalog nummer 40. Det er Snell So Lucky fra Studeri Snell i Torsø. Faren er So Perfect, morfaren Mælkjunge, tredje led Romancia, og så har vi A-dur til slut. So Perfect er som sagt selv stærk på vej mod international topdressur, men har via Cesuan og alt muligt andet også givet os rigtig godt i avl og sporten herhjemme, men også i udlandet. Væltjunge efter Væltmeier og Romancia Rosenkavalier Sønnen, som er en af de første tophængster, der blev importeret her til stedet. Og så når man ved, hvad Studeri Snell de altid har lavet af sportsheste på deres hopstammer, så er det dejligt, at man får lov til at se sådan hængstefølge på deres hopstammer her også. Så står der katalog nummer 41. Det er Kjeldjærs en eller anden ting. You Beauty fra Mette Hansen og Kim Hansen i Vejen. Det er det hængstefølge for 11. maj. Faren er Dream Royal, morfaren er Belize Moem. Så har vi Sjurfor og Villaus Crusader. Dream Royal efter Don Royal. Quadroneur. En hængst, vi kommer til at se rigtig meget til, eller allerede har gjort. Ud på det morlinje ligger Belize Moem, som ligger morfar her. Er igen borgere af ridelighed og kvalitet og rummelighed og heste nemme at arbejde med. Det har vi også i Sjurfor og Laus Crusader. Så igen, og på den morstamme ligger bagved her, igen en gennemavlet linje. Så er vi på vej med katalog nummer 42. Det er Fellbachs Diamond. Det er fra Pia og Jens Ingemann i Ikast. Det er et hængstefølge fra 8. maj. Faren er Dynamic Dream. Jeg bare lige stille fremad, men lidt mere tempo på hoppen her. Dynamic Dream, Blue Horse Rockefeller, Blue Horse Sankt Sjurfor og Robin i fjerde led. Dynamic Dream er som sagt ikke selv i sporten på grund af en skade, men har avlet virkelig, virkelig godt i dansk og europæisk avl. Så har vi Rockefeller, som er helbror til Romanov. Desværre også skadet, men har bidraget med rigtig godt. Vi er ved ud med Roxon, som lige er gået EM for et udenlandsk land, men er avlet herhjemme. Og så har vi Sankt Sjurfor, Sankt Moritz Junior, som selv er international tophest i dressuren også. Så virkelig et dejligt hængstefølge her med præstationsbåd i årene. Så går vi til katalog nummer 44, Borbjergs Amigo for Jørgen Dahl i Holstebro. Et hængstefølge fra 13. maj. Faren er Senegal de Fontaine. Så har vi Dinoir, Cascadeur og Saskibart. Og hvis man kigger op på faren her, vi har Springbank, og så har vi Queen Parks Venue, der ligger bag som mor til Senegal. Queen Parks Venue er jo virkelig en af de absolut bedste dressurheste, der findes i verden overhovedet lige pt. Var placeret 3 gange ved EM med 3 medaljer, ikke? Og det er absolut ikke det sidste, vi ser det her. Så en mulighed for at få en, hvor derude på farsiden og morsiden er lavet noget, der har vist sig, at de kan bruges. Så har vi katalog nummer 46, når den lige stille kommer frem. Jeg skal lige sige, at der er en bemærkning fra dyrlægen her. Der er ikke nedsunkne tekstikler. Det skal I lige være ops på, men det er en bemærkning, der er fra dyrlægen. Så er der Ulla, det er fra Ulla og Christian Bæk i Sorø, og det er et hængstefølge fra 13. maj. Faren er Bueno SL, morfaren er Sandnohit, så er det Don Sjurfor, og i tredje led Marathon. Bueno SL, som sagt, ude for Bonds, og selv er kåret i dansk varmblod, og morfaren er Sandnohit, som sagt en topbeskæler i de tyske, og Sjurfor har vi med der også, og vi har ud fra den hoppestamme, når man
ved, hvad Lindbjerg de plejer at lave. Det er en gennemnavle, og går man helt tilbage, så legendariske Pinhead. Og følger man den hopstamme ud igen, så har du Donkey Boy, Your Future L, og du har rigtig mange flere. Så virkelig en super hopstamme herovre fra Sorø, hvor tingene de er avlet i generationer. Så tak til Ulla og Christian Bæk, fordi de tog en tur over broen og kom herover. Så siger en katalog nummer 47. Det er Gommin Bennett fra Katrine Holm Juliusen i Restrup. Det er en hængstefølge fra 24. i 4. Faren er kaldet hos Benitio. Morfaren Blue Horse Hotline. Så Don Chufo og Camelot. Og det er ude fra Peter Christensens absolut top-hopstamme i Nakskov, som virkelig har givet både medaljehoppe, guldmedaljer, topheste i sporten, Grand Prix-hest, you name it, hele vejen igennem. Benitio, Kallehos Benitio, er jo en legende i sig selv allerede i avlen, men det er den, der bidraget med, altså bellissimo blod, altså redelighed, formåen og arbejdsvillighed, så det er jo en meget interessant følge, vi ser her også i arenaen, og vi siger tak til katalog nummer 47. Så står der 48 på den næste. Bellingham Pilekær, først stod det Pilekær om år. Det er et hængstefølge fra 6. april. Faren er Bon Courage, Romanov, Chauffeur og Primus. Anglo-araberne derude i bagved. Bon Courage er ude for Bon Coeur, Brentano 2, lidt også bellissimo blodet, Benetton Dream, Brentano blodet, ridelighed, der ligger derude, Romanov, anerkendt, men igen her også en hopstamme, når du begynder at kigge bagud, hvor tingene de hænger sammen, hvor der er gennemavlet præstationsblod i både sport og avl. Så tak fordi vi måtte se den her også, Bellingham Pilekær fra Åben Overad. Så springer vi til katalog nummer 50. Vi har lige følge på den anden side. Det er godt, vi har nogle erfarne mønstre til at hjælpe os. Det er Pixie Langholdt, et hoppefølge fra 31. maj fra Ole Magnus og Benne Gråsbøl i Rødding. Faren er her Pareo, så er i Platinum, Don Chufo og Vivaldi i 4. led. Når man kigger den igennem også, så ved man, hvad Pareo den er rigtig godt på vej med 2-litersblod og Clocks Turione på den side. Den i Platinum til Svanesønnen, som gjorde det godt her i Danmark, indtil han blev solgt til Sverige. Så har vi Chufo og vi har Vivaldi, men igen Langholdt hopstammen, hvor man begynder at kigge, hvad den har præsteret. Så et dejligt hopfølge, som vi får lov til at nyde her, og som også lige stand sammen med alle de andre gode følgefolk, de har lov til at være senere her i aften. Så spørger vi en katalog nummer 51. Det er Midwest St. Louis, et hængstefølge fra 23. 4. fra Stort Midwest i Spjald. Faren er her Blue Horse Young Chufo, Revolution, Jazz og Don Chufo i 4. led. St. Chufo selv, international Grand Prix hængst. Revolution, årets hængst, og også selv international Grand Prix. Og morfaren, 3. led Jazz. Moren er jo Midwest Luna, som er helsøster til præmiehængsten Midwest Evolution. Så igen her en gennemnavlet hopstamme fra Stort Midwest i Spjald. Han har bare glemt at skrive Lisbeth i navnet. Det lærer han nok med tiden. Så er det katalog nummer 52, Precious Ladies SH. Det er et hoppefølge fra 9. maj fra Silje Hylde Mikkelsen i Østasles. Faren er Pareo. Så er det Blue Horse Romanov, Chufo og Rossi, fuldbesængsten i 4. led. Pareo har vi været inde på før, altså en hængst, der er absolut på vej, men gennemavlet dressurblod. Romanov er jo kendt af alle, og vi har også Chufo. Men igen en hop, hvor tingene ligger rigtig blodsmæssigt, så spændende at se, hvad det her det er ude. Det er på sigt, men i hvert fald et dejligt følge, vi fik at se her igen. Så står der katalog nummer 6, det er fordi, de har byttet lidt rundt i numrene, men det er Terplings Eston fra Heimer Poulsen i Glejbjerg. Den er hængstefølge for 15. 4. I med godt. Hvad siger du til ham? Jeg snakker lige videre, så kigger vi lige med her. Det er Extreme US, det er Quarterback, det er Laos Crusader, det er Vakant. Faren, ja, det er nummer 6, ja. Faren er som sagt i det hollandske,
og gør det rigtig kometkarriere i sporten, men absolut i avlen også. Og så har du quarterback Lars Crusader, og som fuldbesænkt for kant i tredje led. En dejlig hingst selvfølgelig hernede fra Heimer Poulsen i Glejbjerg. Så er det kalon nummer 54. Går vi tilbage til. Det overgås First Night. Vivian overgår Larsen i Gjerlev. Vi hjælper bare lige så stille rundt. De skal lige vente sig til arenaen. Det er en hingst selvfølgelig fra 18 i 6. Og faren er her Freestyle, morfaren Dave, Comeback 2 og Lockelight. Freestyle Fyrstenvaldsønnen, som har mange år beskælet over på Katrinelund, er nu solgt videre som dressurhingst og avlshingst til Finland. Dave var selv enten 1 eller 2 ved UUM, det må ikke lige vende mig helt op, men det er ud fra Don Hus. Og så jazzblodet, og så har vi Comeback 2 i tredje led, men nu de er på Chatels hoppestamme. Og når man kender den hoppestamme, hvor den er givet rundt omkring, så er det ikke det værste, vi får at se. Så har vi den sidste følge i aften, den er ikke i kalon, men i tillæg. Det er kalon nummer 56, Light Up Serik. Den er fra en hoppefølge fra 12. maj fra Stald Serik. Og faren er Hængselhøjt Double Up, morfaren Zachary, og så har vi Schufu Double Up. Er jo selv en hængst, vi fik lidt sent ind i avlen, men absolut en tophængst over fra Hæsselhøj. Og faren er Donkey Boy og Lancelot, og det er ude på en af de absolut stærke hopstammer, som ligger bag Double Up. Vi har Zachary, det var årets hængst, og ude på Nørgaards hopstamme kåret med guldmedalje herhjemme. Så i Light Serik her har vi et hoppefølg ud fra en gennemnavlet morlinje med flere medaljer og elitehopper bagud. Og mor til søster er OL 20 gik i Tokyo med en japansk rytter. Men vi siger tak for, at vi fik lov til at se så mange rigtig gode følge her i præsentationen. Nu vil jeg opfordre jer til at gå ned og blive forelsket ned i stallen og få fundet de 3-4 følge, I er nødt til at købe nu her bagefter. Som sagt, da spisningen starter ca. 17:15, hvis alt går vel, og sponsoraktionen 18:30, men der er mulighed for at kigge følgende, kigge dyrlægeerklæringen, de ligger alle sammen på nettet, men I kan også gå i sekretariatet og få dem til gennemsyn, hvis det er det, I gerne vil. Og er der yderligere spørgsmål, så bare kom til udvalget. Jeg siger tak til de unge mennesker, plus nogle af dem, der er lidt mere grå i kanten, for en fantastisk fremvisning og hjælp til årets koalition. Tak for nu indtil videre.